Så. Du vil forsøge at dyrke heden. Jeg vil bygge kongens første koloni derude. Heden er Guds natur i al sin pragt. Hvorfor kastrere et vildt bæs, der bare gerne vil være frit? Har Gud netop ikke sat mennesker på jorden for at skabe civilisation? Så er vi ikke civiliseret herude? Jamen, det var ikke det, jeg sagde. Gud har intet med civilisation at gøre. Gud er kæres. Livet er kæres. Jeg er ikke enig. Du kæmpede i de slesiske krige. Var det civiliseret? Nej, krig er kæres. Men vinderen er den, som kan finde ud af at kontrollere kæres. Hvad synes du om min forlovede? Var hun ikke fin at se på? Er vi forlovede? Jeg kan ikke huske, at jeg sagde, at jeg er Frederik.